Der er jo simpelthen så meget VM i fodbold på P3 her i disse tider. Så jeg tænkte, i den her uge, hvor jeg sender mellem kl. 12 og kl. 2, der skulle der være noget for pigerne. Så vi har lavet en fantastisk quiz inde på dr.dk/P3, hvor du kan vinde de her fantastiske præmier. Det er en quiz, der simpelthen går ud på, at du skal fortælle, hvorfor du fortjener at vinde de her pigepræmier. Det kan jo godt være, at din kæreste eksempelvis har taget fjernsynet fra dig hele den her måned, hvor der har været fodbold, og du føler, at han skylder dig lidt, at du skal have lidt igen. Det kan også godt være, at du sidder derude og tænker, ah, jeg skylder nogle point på min kærestes konto, for jeg har godt nok ikke været der. Jeg har kun været sammen med drengene og set fodbold den her sidste måned. Hvis det er tilfældet, så burde du altså gå ind og skrive, hvorfor du skal have de her præmier. Og en af præmierne, det er blandt andet Twilight soundtracket, det nye, som vi spiller på P3. Derudover kan du også vinde billetter, 2 billetter til den eksklusive forpremiere i Imperial i København, og det er tirsdag den 29. Det er en premiere med sort løber, hvor at, det kun er fans, der får lov til at komme ind, så de er, det er en rigtig, rigtig god præmie til en kæreste. Så har vi jo her, altså sidst men ikke mindst, de her vidunderlige koncertbilletter. Det er til en koncert i Vega i København den 11. august, og det er med, jamen, det er verdens bedste sangerinde. Hun hedder Hope Sandoval, og hun er, kommer sammen med sin gruppe The Warm Inventions, men Hope Sandoval bekendt i 90'erne for den gruppe, der hedder Massey Star. De her 2 plader her, blandt andet. Hope Sandoval er, jamen, hun er det smukkeste, jeg nogensinde har oplevet, både udenpå og indeni. Hendes stemme er betagende, og det er umuligt ikke at, at fortabe sig i hendes stemme, når hun synger. Det er, hvis jeg skulle sige noget, den ultimative romantiske koncert. Ikke fordi det er sådan noget sukkersødt musik, fordi det er det nødvendigvis ikke, men fordi at Massey Star eller Hope Sandoval bare rammer på alle følelser. Det er meget nemt at overgive sig til en. Det er en sidde ned koncert, en intim koncert, og jeg lover dig for, hvis du vinder dem her og tager din kæreste med, I vil få en musikalsk oplevelse, som I aldrig har fået før. Det er partiets koncert næsten for mig. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig, rigtig meget. Så hvis du gerne vil gøre noget godt for din kæreste, eller du sidder derude som pigekæreste og tænker, nu skal han altså lige tage sig lidt sammen, så skal du altså gå ind på dr.dk/P3 og vinde den her fantastiske pakke.